Hej igen. Jeg vil nu vise, hvordan man tæller op og laver tabellen i regnearket, så man får hjælp af de funktioner, det nu kan. Det første, jeg gerne vil, det er, at jeg vil tælle, hvor mange der har lavet 0 styrt. Jeg kunne vælge at kigge med mine øjne og tælle og se, der er ham her, der har lavet 1 styrt. Og det kunne jeg gøre med alle sammen nedad. Det er måske til at overskue her. Hvis man havde en stor mængde tal, var det meget svært. Så vil man gerne have computeren til at tælle. Det gør man ved at bruge nogle koder. De står inde på jeres hjemmeside af HLEB. Hvis I ikke kan huske dem. Men jeg vil gerne have til at tælle. Der skal bruge en kode, der hedder tæl. Hvis. Så laver en parentes. Så er der markeret her, at jeg skal vælge et område. Jeg vil gerne have, at du tæller i det her område, skal jeg sige. Så skal jeg lave semikolon og spørge kriterier om, hvad skal jeg tælle efter. Jeg vil gerne have, at du tæller efter nuller. Parentes slut. Og trykker på enter. Så tæller den, ligesom jeg selv havde talt, at der var en, der har lavet 0 styrt. Nu vil jeg gerne have kopieret min funktion hele vejen ned, så jeg er fri for at tælle alle gangene. Jeg vil altså gerne have Excel til at tælle. Inden jeg kan gøre det, skal jeg lige her oppe fortælle, at det her område det skal være låst. Det er altså det område, jeg skal tælle i hver gang. Det andet, A10, som er min observation her, den skal rykke med ned. Måden jeg låser på, det er at lave et dollartegn foran A'et og efter A'et, foran I'et og efter I'et. Altså et dollartegn foran A'et og efter A'et her, og foran efter I'et her. Det svarer til den celle, hvor der står 4 her, og den celle, hvor der står 8 her. Det vil altså sige, at jeg låser det område. Det betyder dollartegnene. Nu kan jeg trykke enter igen, og så kan jeg trække, det skal ind til sådan en lille sorting, så kan jeg trække min konto ned her. Så tæller den op 25 her. Måden den er talt op på, det er, at man markerer hernede, skriver lige med sum, parentes, og så siger man, at jeg vil gerne lægge de her tal sammen. Så skal jeg regne frekvens. Det betyder, at mange procent har lavet 0 styrt. Den procentdel, jeg skal regne ud, det er jo 1 ud af 25. Det vil jeg gerne have computeren til at regne. Trykker på min observation, hyppighed, og dividerer med de 25. 4%. Hvis man ikke får vist i procent, så kan man trykke herop og trykke i procent. Hvis der står 0,04, så trykker man der. For eksempel, så jeg gør herovre 0,04. Hvis der stod det, så kan jeg trykke her og trykke på procent. Så ganger det med 100. Igen vil jeg gerne have kopieret min formel ned. Dog skal jeg hele tiden dividere med 25. Det er altid ud af 25, 2 ud af 25, 2 ud af 25, 3 ud af 25 osv. Så jeg vil altså gerne have låst cellen, hvor mit samlede antal står. Det er den, der hedder B23. Jeg sætter derfor et dollartegn før efter B, og kan nu kopiere cellen. Kontrollen er hernede, at igen man laver et sum, og det skal give 100%. Sum skrives som lig med sum, og så parentes, og så markerer man de celler, der skal lægges sammen. Summeret hyppighed. Der skal jeg finde ud af, hvor mange elever har lavet 0 styrt eller derunder. Det er jo ham den ene her. Det næste, der skal jeg sige, hvor mange elever har lavet 1 styrt eller derunder. Det er den ene fra før, plus de 2, der har lavet 1 styrt, gange 3. Den her formel kan jeg igen kopiere ned, fordi jeg hele tiden lægger det tal, som er ovenover, divideret med, eller plus det tal herover. Altså de 3, der har lavet 0 og 1 styrt, plus de 2, der har lavet 2 styrt. Det vil altså sige, at 5 elever har lavet 2 styrt eller derunder. På samme måde laver jeg med frekvens. Den her gang er det bare med procenten. Først de 4%, så er det de 4 plus de 8. Og den kan jeg kopiere ned, og det skulle gange give 100% til sidst. Fantastisk. Det gør det. Så vil jeg gerne regne gennemsnit, median, typetal, største værdi og mindste værdi. Gennemsnittet vil regnes ved den kode, der hedder middel. Parentes. Så skal jeg markere det område, den skal tælle gennemsnittet i. Det er jo alle mine tal. Og så trykker jeg på enter. Gennemsnittet er altså 6,32 styrt. En har lavet 0, 3 har lavet 12, men gennemsnittet er altså 6,32. Medianen er det midterste tal,
Hvis jeg stiller alle tallene op på rækken, det gør det bøvlet at lave selv, så man skriver bare median, markerer tallene, trykker på enter. Det midterste tal er altså 7. Typetallet er det, der optræder hyppigst. Derfor har jeg ikke selv valgt, at koden for det er hyppigst. Parentes. Igen, vælge området. Marker. Tryk enter. Største værdien. Den hedder max. M-A-K-S. Parentes. Så skal jeg igen vælge største værdien af alle de her tal. Det skulle gerne være 12. Det er det også. Mindste værdien. Den hedder min. For minimum. Og man markerer tallene. Trykker på enter. Og mindst værdien er 0. Der er altså en, der har lavet 0 styrt. Det passer meget godt. Variationsbredden er forskellen mellem største værdi og mindste værdi. Jeg har nu lavet min tabel og fået udfyldt den, hvor jeg kan gå ind og aflæse forskellige ting. Jeg kan fx aflæse, at 16% af eleverne har lavet 7 styrt. Jeg kan aflæse, at 21 af eleverne har lavet 10 styrt eller derunder. Jeg kan aflæse, at 56% af eleverne har lavet 7 styrt eller derunder. Jeg kan også aflæse, at 100% af eleverne har lavet 12 styrt eller derunder.